der udskrives valg til Folketinget. På 10 sekunder, der vil vi nu gerne bede jer alle sammen fortælle, hvad der er det vigtigste for jer ved denne her valgkamp. Det vigtigste er, at vi løser kriserne sammen. Vi gør det på tværs af rød og blå. Det vigtigste, det er, at vi får en statsminister, som vi kan stole på, og som der ikke er magtfuldkommen, og at vi derfor også bliver hørt alle sammen i Folketinget efterfølgende. Det vigtigste det her valg, det er danskerne og jeres tryghed. Fordi med al den uro, der er både internationalt og herhjemme, med inflation og priser, der stiger, så er det danskernes tryghed og privatøkonomien, der er det vigtigste. Vi skal løse både den klima- og den velfærdskrise, vi står midt i. Det er meget presserende problemer, som der skal være ambitiøse og ordentlige løsninger på. Det vigtigste er at komme af med Mette Frederiksen og få en borgerlig regering. Det vigtigste i den her valgkamp, det er Danmarks økonomi og danskernes økonomi. Tryghed om danskernes økonomi. Det vigtigste er, at vi sikrer, at vi løser klimakrisen, og hvis vi gør det på en ordentlig måde, så sætter vi ikke kun naturen fri, men også menneskerne fri fra det her hamsterhjul, vi lever i. Den vigtigste opgave lige nu, det er at komme de danskere i møde, som har kæmpe problemer med den eksplosive elregning, varmeregning, fødevareregning osv. Folketinget har nærmest ingenting gjort, og vi har brug for meget mere hjælp, og vi har brug for det nu. Jeg synes, det vigtigste er, at vi får taget speed ud af politik og symbolerne ud af politik og går i gang med at løse nogle af de store udfordringer, vi har, så vi når vores klimamål. Så vi får skabt et bedre sundhedsvæsen, så vi fastholder et Danmark, der fungerer også, når vi giver det videre til vores børn. At vi husker på, at vi laver politik for fremtidige generationer. Det gælder både, når vi skal løse klimakrisen, når vi skal løse udfordringen ved børn og unges mistrivsel. Vi skal ikke kun tænke på fortiden, vi skal løse fremtidens udfordringer, og det skal vi gøre nu. Det vil ikke sige, at vi får en borgerliberal regering, som respekterer vores folkestyre, vores grundlov, som vil sænke skatterne, give danskerne mere frihed og ansvar og sikre mere frit valg i vores velfærdssystem. Det vigtigste er, at vi har styr på økonomien. Ikke kun på kort sigt her nu, men også på lang sigt. Sådan, så vi har råd til velfærden i fremtiden. Sådan, så vi har råd til den grønne omstilling. Sådan, så vi har råd til et ordentligt forsvar og passe på Danmark. Ja, det vigtigste er, at vi fører politik for mennesker, sammen med mennesker, så vi får en værdig psykiatri for alle, en handicappolitik, der rummer alle og familier, der trives. Jeg synes sådan set, det vigtigste, det er politisk mod. Mod til handling, fordi vi står i nogle kriser, fordi at der ikke er blevet handlet i tide. Man har gjort det samme igen og igen. Vi trænger til handling, ikke mere ord. Så politisk mod.